Hej med dig. Jeg hedder Hannibal. Ja, Hannibal. Det er mig, du kan se, der ligger lige der. Og der fik jeg lige øje på en fod, den ser spændende ud. Åh nej, jeg har fået sådan noget mærkeligt noget rundt om halsen. Og det klør helt vildt, og jeg kan ikke rigtig nå med min pote. Jeg synes, det er synd for mig. Det er sådan en ond mand, der har givet mig det på. Bare rolig, jeg skal nok vise jer, hvad det var, der skete. Han var en værre luskebuks, var han. Men jeg er her sammen med mine brødre Hercules, Hulk og min fosterbror Sirius. Når man er hundevalp som mig, så går meget af tiden med at spise, for man skal vokse. Og I kan se, den der store, der gik rundt der, det er min mor. Min rigtige mor døde desværre dengang jeg blev født, så jeg har fået en anden mor. Og hun er rigtig god. Hende drikker jeg masser af mælk hos. Eller det har jeg gjort, for nu vil hun faktisk ikke rigtig give mig så meget mælk. Men så er det godt, jeg har noget dejlig mad. Hey, kan du lige komme væk, mor? Det er mig, der bliver filmet nu. Du kan ikke være det her bekendt. Altså, hvordan skal jeg blive en stor stjerne, hvis man ikke kan se? Sådan der, ja. Ja, nu kommer ham der. Ham der. Nu kommer det ham der, den snigende sutsko der. Ja. Det er simpelthen, han er en værre en. Han laver ballade. Jeg kan mærke, at han er en, der laver ballade. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg kan lide ham faktisk. Sådan der. Ja, nu har han sat sig ned. Er jeg i gang med at spise noget mere? Når man er hundevalp som mig, og en 6-7 uger gammel, så skal man altså have rigtig meget mad. Meget mad. Fordi man er indimellem rigtig, rigtig aktiv og laver alt muligt, og bruger alle sine muskler, og man skal vokse og alt muligt. Så jeg kan godt lide at spise. Nogen synes måske, at jeg ser lidt tyk ud, men det er jeg overhovedet ikke. Og der kan I se, der er min bror Hercules i gang med at bide i sok. Det er også rigtig sjovt. Jeg elsker også at bide i sok. Se, nu kommer jeg lige over for det. Jeg skal lige se, om han kan finde ud af det. Han er ikke så klog som mig. Så jeg tænker lidt, at måske skulle jeg lige hjælpe ham en lille smule. Men jeg ved ikke rigtigt, fordi jeg er også i gang med at spise, og det smager godt med mad. Ja, nu lægger han sig ned. Altså, det skal man jo ikke. Ej. Sådan der. Den dufter godt, og den er spændende, og den er god at lege med. Jeg skal lige have noget mere mad. Så. Ej, jeg går for... Og se nu, hvad der sker der. Jeg lagde slet ikke mærke til det, da det var, at han gjorde det. Så putter han den der rundt om halsen på mig. Hvad er han for en underlig en, ham der? Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg ser, ja, min bror Hercules har også en rundt om halsen der. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Det er noget mærkeligt noget. Jeg ved ikke, om jeg kan lide det. Jeg synes, det er sådan lidt, fordi det kan godt klø lidt. Og det er jeg ikke så stor fan af. Nej. Her er jeg i gang med mine to brødre. Hulk og Hercules. Og det er Hercules, der ligger nedenunder. Jeg er selvfølgelig, fordi jeg er sådan en badass valp, så er jeg selvfølgelig i gang med at mule ham. Fordi det er det, jeg kan. Jeg er god til at mule. Og mule de andre. Yes, sådan der. Man skal bare blive dernede. Du kan godt blive dernede, du. Du kan godt blive dernede. Ha. Så Hulk har heldigvis. Han ligger bare og gumler i et håndklæde, eller hvad han har gang i. Men nu har jeg ham. Jeg har ham lige i et godt greb der. Men du skal ikke tro, at du kan tage håndklæde for dig selv, Hulk. Så du kommer Hercules og går oven på Hulk. Altså, hvad laver I to? De to der, de er altså nogle værre nogle, de to. Sådan der. Nu bliver han lidt sur. Han bliver lidt sur. Vi muler hinanden lidt. Vi gør lidt af hinanden. Ja, det er noget værre noget. Det er noget værre noget. Men nu sker der desværre en uheldig udvikling. Der sker noget uheldigt, fordi at nu er det ligesom om, at de rotter sig sammen. De rotter sig sammen, de to banditter der. Prøv at se. Hulk, han har lige gået i Hulk-mode, og han har vildt dem om på ryggen, og det er ikke så godt. Hercules, han skynder sig på... Ej, se Hercules, han spiser mig! Hercules, jeg er ikke en kylling. Det er ikke grillkylling, det her. Du skal ikke... det skal du altså ikke. Altså, Hercules, helt ærligt. Sådan der, du skal ikke spise mig. Lad være med det. Og Hulk holder mig bare nede, den sløng der, de har rullet... Men jeg er stærk, så jeg kommer frem. Ja, det finder vi os ikke i, det der. Nej. For jeg er Hannibal. Hannibal Junior. Yes, det er mig. Og sådan... nu klør det igen. Og en svag, mærkelige ting, han har sat rundt om halsen på mig. Så her er jeg sammen med min fosterbror Sirius, og vi er i gang med en af mine yndlingsleje. Ja. Nu skal du bare se, Sirius, hvor stærk jeg er. Jeg kan sagtens trække den her sok væk fra dig. Du skal ikke tro, du får den, fordi det vil jeg ikke være med til. Nej, det er min. Ja,
bare, du skal... Hey, du... Ja, hallo. Ej, han er godt nok stedig, ham det Sirius der. Ej, og der var han hurtig. Han er hurtig som ninja. Men... Nej, nej, han ikke. Så laver jeg bare den der, så går jeg ind over den, holder fast med poten, så har jeg fat på midten, og så lige pludselig, så tror jeg, så snupper jeg snupper den fra dig. Jeg snupper den fra dig, Sirius. Ah, du kan ikke... Ah, du... Ja, ej, så væltede jeg lige lidt igen. Altså, det er sådan... Når man er sådan en valp som mig, så kan man godt nemt vælte. Ej, der fik han den, men jeg kom efter ham. Så jeg lige det, han blev helt bange, fordi jeg kom så hurtigt. Nej, nej, nu tager den igen. Sirius, lad så være. Det er min. Det er min. Min sok, den der. Ja, find du, der er noget andet spændende, så kan jeg tage trofæet her. Yes. Se lige. Haha, hey, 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 det er min. Det blev vi enige om. Vi blev enige om, det var min. Lad nu være. Ej, det er min video, det her. Så lad mig lige få den, ikke? Ja. Nå, okay, så deler vi. Så deler vi, fordi vi er gode brødre. Vi deler. Ja, så kan du lige klø dig der. Så kan jeg, så kan jeg lige lægge mig her med den. Det er bare super godt, det der. Og så blev han træt af den leg. Nu har jeg den for mig selv. Fedt, fedt, fedt. Åh, er der noget spændende derovre? Jeg ved ikke rigtigt. Hov, hvad er der? Åh, altså, man bliver nødt til, når man har været så aktiv, som jeg lige har været, så skal jeg have noget at spise. Så skal jeg have mere mad. Mmm, mad gør mig glad. Mad ned i min mave. Så nu har han taget mig op. Jamen, det er en mærkelig mand, der gav mig det der på. Hvorfor skal jeg være herop? Åh, okay, men det er lidt dejligt, når han lige kører mig der. Det må han faktisk gerne. Det er sådan lidt rart. Men hov, sker der noget derovre? Jeg skal lige... Ej, jeg skal derovre. Nu er de i gang i noget igen, mine brødre. Altså, ej, man kan ikke... Man bliver nødt til hele tiden at holde øje med dem. Jeg kan godt sige, at når man er valp, så kan man godt blive lidt træt af alt det, man skal nå at lave. Så når man lige har fået sig en ordentlig masse mad og fået leget lidt med sine brødre, så er det på tide med en lille lur. Man sover godt ude i den friske luft. Husk at trykke på like-knappen, hvis du gerne vil se mere af mig. Det er jeg sikker på, at du gerne vil, for jeg er bare så overnuser. Hej hej!